Nu skal vi lige have noget morgenmad. Og så skal vi i gang med dagen. Jeg er lige nået at redigere og smide videoen op. Nu skal vi ned og begynde at optage. Jeg vender stærkt tilbage, når vi er færdige der igen. Men jeg vil ikke... Her er Kasper. Er det okay? Og ok, du rækker ind her med det hele egentlig. Så er vi færdige med optag for i dag. Simon, vi skal på Mac'en i dag. Den her. Er du klar? Så har jeg fået aftensmad. Nu skal jeg lige ud og lave en pølse, og så skal vi lige have bagget alle lyden op for i dag og sådan noget. Fuck, det var godt med noget mad, mand. Hold kæft, det var en lang dag. Vi gik halvanden time over tid. De andre dage, der havde været foran, så selvfølgelig skulle der ske en dag, hvor vi gik over tid. Men det går nok. Vi er bare lidt ekstra træt nu. Så. Så skal vi tilbage til gården. Det er herovre. Fuck, det er fedt nok. Det er noget hjernedød, den flyver. Tak for i dag. Klokken den er... Lort. 11.10. 11.10. Og hvad hedder det? Jeg vil gå i seng nu. Jeg håber, I nødt at se med. Vi ses i morgen, hvor vi igen skal filme, ligesom alle andre dage. Det er virkelig spændende at se med på, det ved jeg godt. Men vi ses i morgen. Er der noget, du vil sige, Simon? Ja, det vildeste. I morgen, eller hvad? Yep. Super. Hej, hej. Må jeg prøve igen? Nej. Subscribe.